Hej YouTube, og velkommen til Tutorial for Danmark. Som I kan se, så er der ikke nogen videoer mere på kanalen, men det er simpelthen fordi, at jeg har gjort dem private, fordi at jeg ikke bruger den her kanal mere. Men det passer så jo ikke helt, når du lægger den her video op. Nej, Så okay, så er der en video jo. Men, og grund til det er... Okay, det må jeg undskylde der. Det er fordi, at ja, det er et bøvl at have to kanaler. Ja. Har jeg lige fundet ud af, eller det er vist i lidt tid, men Jeg kender det ja, det gør han. meget. Så ja. Men tak for de subs jeg har fået på, og det Ja, alle sammen gå ind og tjekke Gaming fra Danmark. her er der Game for Danmark, som jeg vil bruge Godt fremover. Gå ind og tjek. Og jeg har faktisk en vlog klar til at blive uploadet derpå, men måske kommer den op, måske gør den ikke. Så lød det forkert. Jeg havde en vlog klar til at komme op. Men ja, det var sådan set det. Hvis I stadig gerne vil se mine videoer, så skal I gå ind og se den her kanal, fordi der har jeg lavet nogle videoer. Altså jeg opfordrer ikke til at gå ind og tjekke alle mine videoer og like og subscribe og alt det. Det må jeg bestemme sgu selv. Yep. Men ja, det var vel sidste video her på Ja, og så skal jeg lige gå ind og tjekke min channel, ikke? Tutorial for Danmark. Så ja, tak for støtten derpå, og jeg håber vi ses over på Game for Danmark. Ja. Peace out. Peace out.